er vi nede i en bunker. Jeg prøver at se, hvor jeg kommer ind fra. Nu får jeg prøve at komme Og vi kan ikke komme op igen. Nej. Det er typisk det. Morfi! Help me! Hjælp! Help me! Nej, help me! Help me! Der er en udvej. Vi ses. Jeg kan ikke komme igennem. Ej, ikke læg ned i sandet. Det er bare kopper. Hvad? Men man skal slet ikke have sand i nærheden af den overhovedet. Nej, du må ikke hoppe ned her. Vi går til den anden side herovre. Far, har du pauset den? Kan jeg komme ned? Ja, det er fedt. Far, men jeg kan også komme herned. Vil du se mig komme Jeg kan. Kom ud. Ja. Emil, du skal bare komme ned. Uh. Emil, jeg går indad. Man kan næsten kun blive sådan en medium. Og så skal vi se. Yeah! Så må du Nå ja. Jeg er udforsket lidt. Wow. Hvor er mor og mormor? Vi sidder om på bænken. Ja, man kan ikke komme op. Hvis der lige holder, så kan man holde op med.